Det her klip er sponsoreret af Otze. Jeg tror, det bliver en tæt kamp, som alle de andre gange, vi har mødt Midtjylland. Det er en ny turnering. Det er en anden scene for kampen, så præmissen er anderledes. Og det er jo skønt med pokalfodbold, det her med, at det er vind eller forsvind. Og det giver jo bare kampen et ekstra twist. Det er ikke en del af den her meget tætte Superliga og tre point og alle de her ting. Det er på dagen, det er vind eller forsvind. Og det gør lidt ved kampen, og det gør lidt ved kan man sige, for rammen for kampen. Men at det er to tætte hold, og to jævnbyrdige hold, der skal mødes, det tror jeg er helt indiskutabelt. Og det bliver en tof kamp for begge hold. Men vi håber jo på, at vi kan udnytte, kan man sige, momentum. Ikke bare for den her kamp, men for den sidste periode, hvor vi har spillet fem kampe og har lukket to mål ind. Og kan bygge videre på at spille. Det er det, vi fokuserer på. Om det er Midtjylland, eller om det er hvilket som helst andet hold, vi skal møde, så er det os selv, vi forsøger at fokusere på. Og vi vil rigtig gerne videre i pokalen, og vi glæder os helt vildt til at spille de her pokalkampe. Det er jo den turnering, som sådan ligesom fik os kickstartet lidt i som klub. Det var den første pokal, vi fik i skabet. Og derfor er det en turnering, som står os nær. Vi vil rigtig, rigtig gerne videre, og vi vil gerne være med i den næste runde også. Er der tre kampe? Får det nogen betydning sådan for hvordan man sådan deler truppen op, eller giver man mere spilletid til andre, eller hvordan kommer vi til at gøre det? Ja, der er overvejelser helt klart. Vi spiller lørdag igen og ikke søndag, og når man spiller på tredje dagen igen, jamen, så er der jo selvfølgelig nogle overvejelser på, hvor hvis der er nogen, der er lidt belastet, eller hvis nogen, der er slidte, skal det så være den ene eller anden kamp, man skal være en del af. Og, så helt klart er der nogle overvejelser, når de kommer sådan. Men grundlæggende er vi en god forfatning, dem som er klar. Og vi glæder os til at give den gas. Uanset hvem der spiller, så vil det være et slagkraftigt hold. Og vi tager en kamp i gangen, og den første det er mod Midtjylland. Og så må vi så se, hvem der er klar til den næste igen.